Sidste optagelse handlede om de første ordens lineære differentialligninger. Nu skal vi kigge på anden ordens differentialligninger. Og vi starter med en homogen anden ordens lineær differentialligning med variable koefficienter. Hvordan ser sådan en slambot ud? Den ser sådan her ud. Vi har en eller anden funktion, jeg kunne kalde den f1 af x, gange med den funktion, vi leder efter, differentieret 2 gange. Så det er altså y, vi leder efter. Det der er en kendt funktion. Plus en ny kendt funktion, den kunne jeg kalde f2 af x, gange den funktion, vi leder efter, differentieret 1 gang, plus endnu en kendt funktion f3 af x, gange den funktion, vi leder efter, udifferentieret, og alt sammen skal være lige med 0, hvis det er en homogen andenordens differentialligning, vi kigger på. Så den her differentialligning er andenordens, fordi y er differentieret højst 2 gange, og den har variable koefficienter, fordi koefficienterne er funktioner af x, og der står 0 på højre siden, derfor kalder vi den homogen. Hvis man har sådan en differentialligning her, så kan man, hvis f1 af x i nogle intervaller ikke er 0, så kan man i de intervaller af x-aksen, hvor den her ikke er 0, kan man dividere med den, sådan at man får et et-tal til at stå foran y-dobbeltmærke. Og det kalder man, at differentialligningen skrives på reduceret form. Så man kan altid omskrive den til den her form, hvor der så står y-dobbelmærke plus f2 af x divideret med f1 af x, fordi jeg dividerer ligningen igennem med f1 af x. Og det giver en eller anden ny funktion, jeg bare kunne kalde f af x. Og på tilsvarende måde f3 af x, hvis jeg dividerer den med f1 af x, så får jeg en ny funktion, jeg bare kunne kalde g af x, som så skal ganges med y, udifferentieret. Og på højre side får jeg 0 divideret med f1 af x, det er stadigvæk 0. Så man kan altså altid komme fra den form til den form, når man skal løse en andenordens differentialligning med variable koefficienter, som er lineære og homogen. Den her differentialligning er lidt uden for vores scope i den her optagelse at kigge på, så derfor kigger vi nu på en simplere udgave af den her, nemlig den udgave, hvor vi erstatter f af x og g af x bare med konstante koefficienter. Og det bringer os til en differentialligning, der ser sådan her ud. Y dobbeltmærke plus et eller andet tal her, og det kunne jeg kalde b, gange y mærke, plus et eller andet tal her, som jeg kunne kalde lille c, gange y udifferentieret, og det skal være lige med 0. Den differentialligning, der står her, kalder man en andenordens lineær differentialligning i y med konstante koefficienter. Og det vil sige, at man kender b, man kender c, og det man er på jagt efter, det er en funktion y lige y af x, der overholder differentialligningen for enhver værdi af x. Så den her vil vi nu tale lidt mere indgående om, og den kalder jeg derfor for stjerne, så jeg kan referere til den om lidt. Så for at løse stjerneligningen, der står her, så er der en vigtig sætning, vi vil starte med at bevise. Og sætningen lyder: Hvis y1 af x og y2 af x, det er jo funktioner af x, hvis de to er løsninger til stjerneligningen, hvis de er løsninger til ligning stjerne, så påstår vi i den her sætning, at der vil enhver linear kombination af y1 og y2 også være en løsning. Så der er c1, hvor c er en konstant, gange y1 plus c2 gange y2 også en løsning. Så det vi altså påstår her, det er, hvis vi kender 2 løsninger til differentialligningen, der vil enhver linear kombination af de 2 løsninger på ny være en løsning. Og det man så også kan vise, men det kan vi ikke nå i den her optagelse, det er, at så udgør de 2 løsninger det vi kalder et fundamentalsystem, og dermed udgør de den fuldstændige løsning til den her differentialligning. Så at løse en differentialligning af den her type, svarer altså bare til, at vi skal finde en y1 og en y2, som er 2 lineært uafhængige løsninger. Når vi har dem, så kombinerer vi dem bare lineært, og så har vi alle løsninger, der eksisterer. Men lad os lige bevise den her sætning. Så hvad kan vi udnytte for at bevise det? Jamen, vi ved jo fra påstanden, at vi har antaget, at y1 er en løsning, og y2 er en løsning. Så det fortæller os, det er, at hvis man indsætter y1 på y's plads, så skal det give 0, ellers vil det ikke være en løsning. Og derfor ved vi 2 ting. Vi ved, at y1 indsat i ligningen, som jeg gør nu,
Det ved vi giver 0. Og det ved vi, fordi y1 er antaget til at være en løsning. Og tilsvarende så ved vi, at y2 indsat i ligningen også får ligningen til at være sand. Og det ved vi, fordi vi har antaget, at y2 er en løsning. Så der altså skal stå y1, y1, y1 her, og y2, y2, y2 her, hvor vi så har differentieret det antal gange, der står i differentialligningen. Nu vil vi så gerne vise, at det her også er en løsning. Så det her, det kalder jeg nu y, det der står her. Så jeg har nu, at y lige med c1 gange y1 plus c2 gange y2. Jeg skal nu vise, at det også er en løsning. Og for at vise det, så indsætter jeg det sådan set bare i stjerneligningen og viser, at det giver 0, som det skal. Så det er et ret simpelt bevis. Jeg får altså brug for y-mærke til at sætte ind her, og jeg får brug for y-dobbeltmærke til at sætte ind her. Så jeg starter nu med at finde y-mærke. Men det må jo give c1 gange y1-mærke, fordi konstanten bliver stående, og y bliver differentieret. Og så må det give c2 gange y2-mærke. Og fuldstændig tilsvarende, når jeg finder y-dobbeltmærke, så må det give c1 y1 dobbeltmærke plus c2 y2 dobbeltmærke. Så det kan jeg nu sætte ind på y-dobbeltmærke og på y-mærkets plads herover. Så får jeg hvad? Jeg får det her c1 y1 dobbeltmærke plus c2 y2 dobbeltmærke. Det her er første led. Plus så skal jeg skrive b gange y-mærke, men y-mærke står her, så det copy-paster jeg ned. C1 y1 mærke plus C2 y2 mærke. Og til sidst så skal jeg skrive plus C gange y, så plus C gange y, men y var jo alt det her, så det copy-paster jeg ned. Kan jeg ikke lige få plads til det her? C1 y1 plus C2 C2 y2. Det kunne godt sådan lige gå. Og det jeg nu kan se, det er, at jeg kan samle alt, der har noget med y1 at gøre først. Så lad os lige gøre det. Hvad har vi så? Det her, det giver C1 y1 dobbeltmærke, som kom herfra. Og her får jeg igen noget med y1, så det giver BC1 y1 mærke plus BC1 y1 mærke. Og her kommer igen noget med y1, der står C, store C1, C, store C1 y1 mærke. Så det var alt det, der har noget med y1 at gøre. Lad os så tage alt det, der har noget med y2 at gøre. Det står her plus C2 y2 dobbeltmærke plus B gange C2 y2 mærke, og til sidst plus C store C2 y2. Her kan vi nu se, at C1 er en fælles faktor på alle de her tre første led, og C2 er en fælles faktor på alle de tre sidste led. Så jeg kan sætte C1 uden for parentes her. Så står der y1 dobbeltmærke plus B gange y1 mærke plus C gange y1. Sådan der. Og hvis jeg sætter C2 uden for parentes i de sidste tre led, så står der C2 gange parentes y2 dobbeltmærke plus B gange y2 mærke plus C gange y2. Men vi ved jo her, at det her giver 0 for alle værdier af x, fordi y1 var en løsning. Og det genkender vi som det, der præcis står her. Så alt det her giver 0. Og 0 gange C1 giver 0. Og på tilsvarende måde, så ved vi, at det her giver 0, fordi at y2 er en løsning. Så hvis y2 er en løsning, så overholder det jo differentialligningen ved indsættelse. Derfor ved vi, at det giver 0. Og 0 gange C2 er igen 0. Så det hele giver 0. Og da det giver 0, så overholder det den her differentialligning. Og nu har vi vist, at hvis y1 og y2 er løsninger, der ved enhver linear kombination er y1 og y2 på ny hver en løsning. Det sidste, vi skal kigge på i den her optagelse, det er så, hvordan løser man så den her differentialligning? Altså, hvordan finder man to lineært uafhængige løsninger, y1 og y2? Så lad os prøve at kigge lidt på det. Jamen, der gør man det, at man kigger på differentialligningen og får en god idé. Man tænker, kan vide om ikke løsningen kunne se sådan her ud.
y er lige med Eulers tal opløftet i en eller anden passende konstant gange x. Det er vores gæt. Og grunden til, at man gætter på det her, det er selvfølgelig, fordi vi ved, at e i lambda x differentieret giver sig selv gange lambda. Det vil sige, hvis der står sig selv gange lambda, og sig selv gange lambda i anden, og sådan noget med b og c, så kunne det være, når man lagde det hele sammen, at så kunne det gå ud og give 0 for enhver værdi af x. Så lad os prøve at se, hvad der skal til for at vores gæt det dur. Ja, vi kan jo starte med at finde y-mærke, så vi kan sætte det ind der, og y-dobbeltmærke, så vi kan sætte det ind der. Så lad os lige finde y-mærke først. Hvad giver det? Ja, det giver, som jeg sagde, e i lambda x, hvis man husker at gange med den indre differentialquotient. Og lambda x differentieret giver jo lambda, så det skal vi lige huske at gange med, ikke? Og så kan vi finde y-dobbeltmærke. Det giver e i lambda x gang lambda igen, så det bliver lambda i anden. Nu kan jeg tage det her og sætte ind der, og jeg kan tage det her og sætte ind der, og jeg kan tage det uberørte og sætte ind der, og se om jeg kan få det til at give 0. Hvis jeg kan få det til at give 0, var det et godt gæt. Hvis jeg ikke kan, var det et dårligt gæt. Så lad os håbe, det var et godt gæt. Så hvad får vi nu? Vi får e i lambda x gange lambda i anden på den plads, plus b gange y-mærke, som står her, som er e i lambda x gange lambda, og så til sidst plus c gange y, men y var e i lambda x. Og det hele håber vi kan få til at give 0. Hvis vi kan, så har vi fundet en måde at løse differentialligningen på. Og her kan vi se, at e i lambda x er en fælles faktor på alle leddene, så den kan vi høvle ud foran en parentes. Så står der e i lambda x gange parentes lambda i anden, plus, og hvad får vi herfra? Der får vi b gange lambda, og herfra får vi bare et c, og det skal være lige med 0. Så vi har altså to faktorer gange med hinanden skal give 0, og der kender vi fra 0-reglen. Det er kun muligt, hvis enten den ene faktor er 0, eller den anden faktor er 0, eller hvis begge faktorer er 0 samtidig. Og her kan vi jo udelukke, at den her faktor skal give 0, for den kan ikke give 0, fordi e opløftet i hvad som helst er positivt. Så da den her ikke kan give 0, så er det nødt til at være den her faktor, der skal give 0, hvis vi skal gøre os håb om, at vores gæt dur. Derfor kalder man lambda i anden plus b lambda plus c lige 0 for den karakteristiske ligning for den anden ordens differentialligning. Så det her, lambda i anden plus b lambda plus c lige med 0, det kalder vi for den karakteristiske ligning for differentialligningen. Med andre ord, om vi kan finde løsninger til den her differentialligning, kan koges ned til, om vi bare kan løse en simpel andengradsligning, som er B-niveau matematik. Og der kan nu indtræde 3 forskellige tilfælde, nemlig 1. Diskriminanten kan vise sig at være positiv for den her karakteristiske ligning. Og hvis den er det, så får vi jo, at der er 2 lambda-værdier, nemlig minus b plus eller minus kvadratrod d divideret med 2 gange a, men da a den er 1, så er det bare divideret med 2. Så i den situation får vi altså 2 forskellige lambda-værdier, lambda 1 og lambda 2, når diskriminanten er positiv. Og det bliver reelle tal, de 2 lambda-værdier. Men hvad ved vi så? Jamen så ved vi jo, at vi har 2 løsninger til differentialligningen, nemlig e i lambda 1 x, og den anden kommer til at hedde y2 er lige med e i lambda 2 x. Og man kan nemt vise, at det ændrer ikke, om man ganger med en konstant her. Det vil stadigvæk være en løsning. Og det ændrer heller ikke, om man ganger med en konstant her. Det vil stadigvæk være en løsning. Så her har jeg nu 2 lineært uafhængige løsninger, fordi e i lambda 1x og e i lambda 2x er lineært uafhængige. Man kan nemlig ikke komme fra den ene til den anden ved at gange med en konstant, fordi det her er 2 forskellige tal. Så de lever hver deres liv, og man kan tænke på dem som 2 ikke-parallelle vektorer faktisk, i en eller anden abstrakt forstand. Så de udspænder løsningsrummet, de her 2 lineært uafhængige løsninger, og den fuldstændige løsning bliver nu C1 e i lambda 1x plus C2 e i lambda 2x. Så her står den fuldstændige løsning til vores stjerneligning, hvis vi antager, at diskriminanten bliver et positivt tal. Hvad så, hvis vi er i tilfælde 2, hvor diskriminanten giver 0? Ja, så har vi lidt en udfordring, fordi nu har vi kun én lambda-værdi. Nu er der jo kun én løsning til andengradsligningen, vores karakteristiske ligning. Og den finder vi
ved at sige, at lambda er lige minus b over 2a, men da a er 1, giver det bare minus b over 2. Og det vil sige, at nu ved jeg bare, at jeg har en løsning, der hedder y1, som er lige med en eller anden konstant c1 gange e i den ene lambda, jeg har, gange x. Og problemet er, at for at nu at lave den fuldstændige løsning, har jeg brug for en anden løsning, der er lineært uafhængig af den her. Og der kan man vise, og vi har desværre ikke tid til at gøre det, men man kan ret nemt vise, at man kan finde en anden lineært uafhængig løsning af den her, ved at sige C2, en ny konstant, gange x gange e i lambda x. Så man genbruger bare sin lambda, og så ganger man med x der, så får man en ny en, der er lineært uafhængig. Og på den måde har vi nu fundet et nyt fundamentalt system, som udgør den fuldstændige løsning, nemlig C1 e i lambda x plus C2 e x, skal der stå x e i lambda x. Og sådan løser man altså differentialligningen i tilfælde 2, hvor diskriminanten er præcis 0. Den sidste situation, vi kan lande i, er så, hvis diskriminanten bliver negativ. Hvis nu diskriminanten, og det er tilfælde 3, hvis den bliver negativ, jamen så ved vi jo, at der er to lambda-værdier, der er hinandens kompleks konjugeret. Det kan vi huske fra det, vi havde komplekse tal. En andengradsligning med reelle koefficienter har altid to kompleks konjugerede løsninger. Så præcis to løsninger, nu er de bare hinandens kompleks konjugeret. Det betyder, at vi har en lambda 1, der hedder alfa for eksempel, plus i beta. Og så har vi også en anden lambda 2, der hedder alfa minus i beta. Og det betyder, at vi nu kan skrive vores løsning direkte op. Den fuldstændige løsning bliver igen en eller anden konstant C1 gange e i lambda 1 x plus en eller anden konstant C2 gange e i lambda 2 x. Og så skal man bare indsætte de her to komplekse tal på lambda 1 og lambda 2's plads. Og hvis man så gider bruge Eulers formel på det, så får man en kombination af sinus og cosinus som løsning i tilfælde 3. Så vi stopper vores inspirationsoptagelse. Nummer 11 må det være her.